godt sove lige nu. Jeg ved ikke, hvad der sker med mit hår, men det er meget flot. Klokken er 6:41. Og jeg ved ikke, hvad jeg skal på. Det bliver faktisk ret godt hver dag. I dag der skal jeg afsætning, almen sprogforståelse, samfundsfag, og så skal jeg til folkemøde og filme interviews. Fordi jeg får sådan besked om det hver morgen. Jeg vil ikke gå op. Outfit of the day. Jeg har fucking travlt, men jeg har lige lagt min makeup færdig og spist noget morgenmad. Det er godt. Hej. Vi har lige været nede og købe sådan her, kartofler. Fucking overvurderet. Med chili mayo. Det er lige mange gange tid senere, eller hvad siger man? Okay, så hej alle sammen. Jeg er lige kommet hjem fra skole, eller det vil sige, at jeg lige kommet hjem fra folkemøde. Der var sådan noget folkemøde hen i Valbyparken, som vi skulle hen, fordi vi havde en opgave i samfundsfag. Vi skulle... Okay, vi kan huske, at jeg lige cyklet. Min gruppe har trukket minoritetsborgere, så vi skulle spørge nogle partier om udlændingepolitik og sådan noget. Så ja, der video tænker jeg, at jeg skal sidde og redigere nu. Vi skal redigere til sådan... sådan nyhedsindslag, så eller sådan tv-indslag. Så jeg tænker, at vi vil have min redigeringsskills frem. Okay, så efter et år nu, har jeg lige fået en besked med, at min bog er blevet sendt i trykken. Det er så fucking vildt. Efter et års hårdt arbejde med den her lorte bog. Ej, stop af, jeg kan lide den. Så er den endelig blevet sendt i tryk. Det synes jeg, det er vanvittigt at tænke på det her. Det er virkelig vanvittigt at tænke på. Sådan er min drøm at se, at vi skal i opfyldelse. Ja, og så venter jeg lige på Maja, hun kom til at tage en forkert bus. Hallo. Hej Maja. Hej. Aldrig tage den forkerte bus. I dag, der skal vi til koncert. Well. Jeg glæder mig så. Og Maja skal stå sådan her. Nå ja. Hvor skal I spise? Ja, men altså, har du fundet noget gluten? Er der ikke? Altså, har du fået spise på workshoppen? Hvad? Kender du det? Ja. Har du skal der en der med Ingeborg? Hvad? Der ligger en på Valbylange, og så tror jeg, så ligger en på Frederiksberg, som er sådan en kilometer fra Vega. Smart. Men vi kan lige kigge på det. Ja. Er det din nye taske? Ja. Ej, hvor er det fint. Det er fordi, at Maja har suget gluten. Nå. Ja. Fik du endelig mad med, at du spiste bolle? Så typisk Louise. Nej, men gjorde du sådan der? Var det derfor, du vidste, at du havde gluten? Nej, jeg fik ikke ondt i maven eller. Eller nej, jeg yoga. Drone. Du kan også filme ind. Lige nu der hører vi Cosmos Midnight Music. Og vi tager ud og spiser inden da. På workshop ud til Magnus forældre. Ja. Nu er vi kommet til Gamle Kongevej. Nej! Vi er på Vesterbro her, og vi skal op til Gamle Kongevej. Okay. Lige nu der går vi på Vesterbro. Hvem er det, der kan få en anden trot ind i deres mund? Ad! Hvem er det? Det er sikkert Emil. Det er sikkert Emil. Ja. Der er det sikkert øde sig derhjemme på sin egen kæmpe hånd. Vi går på... Er det Vesterbrogade? Ja. Lige nu der går vi på Vesterbrogade, og vi er lige kommet fra bussen, som vi ventede på i virkelig lang tid. Ja, den kommer aldrig. Og vi så min mor, og vi vinkede til en, og de lurerede os bare. Louise, du er der lige. Emily. Ej, Louise. Ved du, hvad der sker? Jeg har lige spist 3 forårsruller, og det var mega stærkt. Og nu har vi fået mad. Maja har fået sådan noget... Hvad er det? Sur, sød... Kylling. Kylling. Og jeg har fået sådan noget nudler noget. Så lige nu der går vi på Enghavevej, og vi er på vej op til Vega. Vi har fået spist mega lækker mad. Det kan faktisk godt anbefales. Og vi glæder os. Vi ved så ikke, hvor mange der kommer, så fordi det er jo ikke sådan noget, folk kender. Nej, vi har Cosmos Midnight. Ingen anelse om, hvad der vi går ind til nu. Nej, og jeg kender dem også kun, fordi jeg brugte en af deres sange i min lookbook engang. Når vi lige kommet ind. Det er sådan, det er meget, er det ikke sådan en intim koncert nærmest? Scenen den er i hvert fald her. Der er lige en lille bar derovre. I kan fornemme, at der er rigtig proppet herinde. Der er fucking proppet. Der er ikke nogen mennesker, men så lige nu, der der venter vi. Kan du huske vores kortfilm? Ja, jeg så den her på det. Hvad er
danset foran os. Jeg vil også gerne have kæreste. Tast 1, 2, 3, hvis du gerne vil være Louise's kæreste. Når du hører min kæreste. Tast 4, 3, 2, 1. Hvis du vil være med. Nå, men jeg vil bare sige tusind tak, fordi I så med i den her vlog. Det har været en mega god dag. Og så kan jeg så ses vi i alle mine nye fremtidsvideoer.